Den teknologi, som gav dig Sensor XL, giver dig nu den bedste gelé nogensinde. Gillette Series Barbergelé. En ny gelé med revolutionerende blødgørende stoffer, som får barbermaskinen til at glide let og utrolig behageligt over huden. Gillette Series Barbergelé. Et af de kvalitetsprodukter, som indgår i Gillettes nye herreserie. Et helt nyt liv. Et nyt... Med sing-along songs kan hele familien nu synge, lege og lære. Der er noget sødt. Sammen med favoritsangene fra Disneys populære film. Start nu med at samle på dine sing-along songs. Livet er fuld af forandringer. Nogen kan man være foruden. Du har en ung og frisk hud. Når du endelig sætter pris på den, så begynder den at forandre sig. Men ikke nødvendigvis. Oil of Olay har egenskaber, der ligner hudens egne og beskytter indefra. Den holder på fugtigheden længe. Når det kommer til stykket, så findes der måske ikke noget, der hedder evig ungdom. Men er det ikke værd at forsøge? Oil of Olay. Morgen og aften for ung og frisk hud. Med Michelins nye pilotserie kan du nu vælge farven på din kørestil. Vælg sort for komfort, Pilot CX. Vælg rød for sport, Pilot SX. Eller vælg grå for harmoni, Pilot HX. Dæk til eksklusive biler, Michelin Pilot. Før jeg børster tænder, så bruger jeg det her nye ActiBrush fra Colgate. Det bekæmper skadelige bakteriebelægninger i 12 timer. Colgate ActiBrush bekæmper skadelige belægninger hele dagen. Ja, virker i 12 timer. Så er der lørdagsbal. Lille ring af guld med kærlighed. 2 timers glad dansemusik på dobbelt CD og kassette. Sammensat på den helt rigtige måde til enhver vellykket fest. Hvad nu, hvis din vaskemaskine går i stykker? Så skal den vel repareres. Og det koster vel mange penge. Ikke for dig, hvis du har lejet den hos Lisi. Så skal du nemlig kun ringe på 80 60 90 80, så reparerer vi maskinen gratis. Og hvis tørretumbleren går sig en tur, så ring bare igen. Lisi, lej dig glad. En reklamefilm for en almindelig håndblender ville stoppe sådan cirka nu. Men dette er en reklamefilm for Braun MultiQuick, som udstyret med denne her kan lave det her. Og med denne, det her. Og det her, og det her, og det her, og det her. Sagde hun det? Virkelig? Ja, du er lige løjet væk. Virker stadig. Klokken 12, ja. Nu kommer Bamseline med et helt nyt skyllemiddel, som gør alt dit tøj blødt og friskt, og som også skåner din hud. Ny Bamseline, blid og blød, er mild, ren og hvid med mild parfume. Blandt andet derfor er den blid, selv mod sart hud. Ny Bamseline, blid og blød. Superbrugsens gode pris gør hele forskellen. 1600 gram dejligt grovbrød, kun 7,95. Superbrugsen, frisk med det hele, også med prisen. Se Thomas Eje få luft under vingerne. Fangerne på fortet, søndag 19.30 på TV3.